Alle sammen i denne, ja, for at sige det for en gang skyld, lidt sommerrig dag. Jeg har tid for at lufte ud, men nok om det. I dag vil jeg snakke lidt om opbevaring. Der er jo rigtig mange, der har spurgt mig, hvor står din henad, og underlag, og hvordan er hvorledes. Altså, som I kan se, står min jo på et godt betongulv her. Og som jeg også har sagt før, så har jeg jo ikke trukket håndbremsen. Og i den forbindelse, kan I se, så har jeg lige sat en kile bagved. Ikke fordi, at den tror, at den triller, men sikkerheds skyld. Men nok om det. Jeg har snakket med nogen, der har opbevaret der, for der er opbevaret uden dørs. Og prismæssigt, så kan det jo svinge alt fra 1000 og så op til den dyre ende, hvis jeg skal sige det. Jeg giver selv 4.500, og så er der nogen, der siger, det var godt nok dyrt for opbevaring. Ja, men du skal jo tage flere faktorer i spil. For det første har jeg 5 minutter ud til min campingvogn. Og som I kan se, har jeg jo plads ved siden af min campingvogn. Det vil sige, at jeg altid kommer ind i den. Så det er jo ikke noget problem. Mange steder, der pakker de campingvogne i lagerhaller eller i lader, og man skal bestille tid for at komme til at hente sin campingvogn. Og mange gange kan man kun få lov at hente den på gang om året. Jeg kan komme, som jeg har lyst. Jeg kan faktisk sågar lave lidt små reparationer herude også, og det er jo altid tørvejr. Og som I sikkert ved, så har min jo været igennem en større reparation for fugt, så det herinde, det er jo guf for, at den kan stå og tørre ind. Og så er der nogen, der siger, at det er mange penge, ja, men man skal jo tænke på, hvis I skal ligge og bruge en time til halvanden på at komme ind til jeres campingvogn, så er det jo også brændstof og tid. Og i de her tider, hvor ikke kun brændstof koster penge, men alt andet koster penge, så skal man have alle tingene med i betragtning, når man vælger stedet. Og så har vi sikkert lagt mærke til, at jeg har sat sådan en lille dims her på hjørnet. Jeg har været ude og købe sådan en intelligent bordgrill. Vi har en derhjemme på UPH. Jeg blev lidt forelsket i den, så den var rigtig smart. Og når jeg og min kære kone er alene afsted, så er det ikke altid, vi gider at slæve gasgrillen frem, eller heller ikke, hvis det nu skulle være regnvejr. Den her kan vi så sætte ind på bordet og slå den op og bruge som grill, og den kan lige komme i opvaskemaskinen, eller de dele, der kan tages af, kan komme i den. Så det skal vi prøve på camping over, og jeg skal nok lave en video omkring det. Og så kommer der også en video omkring, ja, jeg fik desværre ødelagt en vandhane i min sommerferie. Den sagde lige knæk, så den skal vi have skiftet. Og ellers så skal vi jo på mange andre sjove ting, og så skal jeg lige minde jer om, at endnu en gang i år, så skal jeg på messe i Herning, feriemessen derovre. Jeg har mødt nogle af mine abonnenter, hvis man kan kalde det sådan, sidste år derovre. Det var rigtig hyggeligt. Jeg er igen derovre om lørdagen, så hvis I skal over til Herning og se messe derovre, og ser mig med den hvide kasket for campingtips og tricks, så kom og sig hej. Det er altid sjovt at møde nogen og udveksle lidt erfaringer. Så kan man også få nogle nye idéer til, hvordan man kan gøre nogle ting anderledes. Men som I kan se, så er jeg jo ved at lufte lidt ud. Og igen, det der med opbevaring, har jeg nu haft den stående udenfor, og man kan få de der koppers til at trække henover, så kan der godt danse kondens imellem kopper og campingvogn. Og det kan også give fugt. Så skal I vælge at bruge et kopper, køb et af en lidt bedre kvalitet, et hvor der er noget udluftning i også, og så en gang med en pille af, så vognen kan få lidt luft. Fordi min hælder lidt, som vi har snakket om, og jeg kunne da se, at jeg åbnede tagluerne her, da jeg kom, at der lå vand derop. Så jeg har været op at kigge, og i mit tilfælde, der løber vandet lige så fint her bagud. Det vil sige, at jeg har ikke noget vand, der ligger og samler sig nogen steder. Og her er så min lille julegave her fra familien. Jeg har fundet ekstra pudetilbehør, der også kommer op i år her. Men som sagt, så er jeg jo ved at lufte lidt ud. Det er en god ting at huske det. Selvom den står derhjemme og dækker til, og man tænker, ah, det kan vente til, at jeg skal bruge den om et halvt år. Så er det altså en god idé lige at få gjort, fordi man kan måske lige få øje på et eller andet, der skal udbedres. Det er et eller andet, hvor man tænker, det skal jeg da lige at kigge på, inden vi skal afsted. Og som sagt, alle de her caravan-værksteder, de har jo rigtig travlt i forårsmånederne. Så det kunne måske være en god idé at finde man noget, og så få bestilt tid. Og få kigget på det, medmindre det er noget, man selv kan lave. Og husk nu, der er ting, man ikke må lave, og så er der en masse, man gerne må, og jeg har jo lavet en masse videoer omkring det. Og der kommer også en masse nye emner her i det nye år. Så hvis I har nogle idéer til nye emner, så giv mig et lille besked i bunden. Giv mig et likes, subscribe, og ved du hvad? Vi ses snart derude, og jeg håber, vi ses i Herning. Hej.